Men det er jo noget, vi gør meget i nede i huset som kat. Ja, måske vi lige skulle. Andersen, nu skal du høre her. Se, nu er du jo sådan blevet sønderjyde. Eller, ja. Jo. Og så har du det med at kvalificere dig til at være med til vores små, tillad mig at gå for danseseance. Og vi starter lige med, at du skal lige hente hatte. Hente hatte? Ja, du skal lige hente hatte. Hente hatte. Du skal lige hente dansehatte. Hente hatte. Du skal hente hatte. Hente hatte. Du skal hente dansehatte. Hente hatte. Hente hatte. Andersen, du skal hente hatte. Hente hatte. De hænger derude bagved. Så kan du blive en hattehængter. Og du må godt løse for det lige strækningen. Ja. Ja, det er jo altid mig, der skal stå og snakke sådan. Altså, nu skal du have lov. Prøv lige at fortælle publikum, hvad det handler om. Ja. Jamen, jeg vil jo gerne bare sige... Jeg kører et kort i dag. Det må vi skal nå. Det er sådan, at vi hver torsdag... Ja, det er så fredag, men det er lige meget. Det er hver fredag, Hver fredag, der mødes vi nede i Kro. Nej, det er forsamlingshus. Det er så forsamlingshus. Vi mødes hver fredag nede i forsamlingshus. Gør vi det? Og der har vi sådan noget square dance. Ja, det er helt line dance. Og det foregår den måde, at det er sådan et live-orkester, der spiller til dig. Og så er vi næsten klar, det kan jeg sige. Og så er der noget country og western stil, så får vi nogle hatte her. Det er godt, du kan hente hatte. Og nu synger vi det første vers, Andersen. Og så skal du høre godt efter, så er det bare hatte. Første omgang skal du bare lytte. Og nu skal vi have både noget country og noget western. Dag, Lars, sæt den i gang. Sæt det ski i gang. Vi er mandefolk fra Husum, Krat og Egen. Vi elsker vores landsby i sol, ja selv i regn. Og når mørke skyer kommer og livet mister glans, så kan vi bare løjne vores ben og så begynde at danse. Det er sådan, det er, Andersen. Er du klar? Så tager